Chancerne for, at jeg bliver slået ned her, er cirka 30%. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Jeg var engang i tvivl om, jeg var homoseksuel. Så købte du sådan en? Ja. Velkommen til. Nej. Flot trøje. Tak for det. Du bliver sgu nødt til at købe en bedre næslift. Ej, for helvede, mand. Hvorfor er du så ung og har en så dyr bil? Er du et kristen menneske? Ja. Er det din egen? Nej, ikke helt. Hvad sker der for den her toglygte her? Jeg kedede mig og havde for mange penge. Har du for mange penge? Hallo Kitty. Hallo Titty. Aha! Du snyder lidt, ikke? Jeg vil se patter senere. Det lover jeg. Er I kørt i noget selv herude? Ja, jeg kørte i en fucking Renault Twingo. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Jeg vil give op, hvis jeg havde sådan en bil her. Hvorfor har du det? Det ved jeg ikke, fordi jeg synes, den er fed. I de første piger, jeg interviewer i aften. Jeg er lidt nervøs. Wow. Hvordan har I det? Godt. Har I taget jeres børn med, eller hvad? Nej, rolig. Nå, okay. Men hvad skal I ind og se bilen, eller skal vi prøve vil vi gerne vinde en pris, eller noget? Nej, jeg har for se. I har for at se. Okay, men så synes jeg, den helt rigtige bil at komme med. Værsgo. Ned ved sådan noget Dodge Viper'en. Velkommen til Danmarks allerfedeste biltræf. Gran Turismo holder et biltræf nu, hvor der er 1000 piger, 1000 gange hjulspind, lovlige omstændigheder forhåbentlig, 1000 biler, 1000 pølser og 1000 øl, som man ikke må drikke, men man gerne må købe dem derovre. Det er sådan, det er, fordi vi skal hele tiden være på lovens rigtige side. Biler og piger og øl og sådan noget, det må man ikke snakke om på en og samme tid. Men fuck det. Det jeg siger er, at vi har arrangeret Danmarks største biltræf nu. Det er det eneste af sin art i Danmark, fordi vi har arrangeret det. Og det foregår her hos vores samarbejdspartner i Esbjerg Autocentralen, som er Danmarks største folkevognforhandler. Er alle klar over, hvor lokum man er henne? Ja. Ellers pisser jeg bare op af folkevognskiltet. Vi har bedt folk om at komme kl. 17.30. Og så er de her frem til 21.30, og kl. 18.30, der finder jeg Danmarks dyreste bil. Det er fucking dyrt, mand. Danmarks billigste bil. Det er en stor dag for dig. Ja. Meget stor dag. Danmarks klammeste bil. Det ligner jo noget lort. Det ligner noget lort. Og den bil, der lyder bedst. Nej, vi vil ikke høre den. Er det lovligt? Ja, det tror jeg. Det finder. Når jeg har fundet de 5 vindere, får de sgu også en gave. Men udover det, så skal vi selvfølgelig kigge på, hvad der er kommet af spændende ting, fordi folk er allerede begyndt at komme et par timer før arrangementet. Ja, dem skal jeg have ham der. Og se den ud, skraveren på. Nej! Velkommen til. For helvede, mand. Det gjorde ondt, det der. Ja, sådan er det med lave biler. Det er rigtig fedt det her. Den lyder sådan lidt specielt, den her. Du har en CS-hjelm på, kan jeg se. Ja. Ja, hvad er det for noget, det her? Det er bare en 328 i'er. Lyder den fedt? Må vi lige høre? Altså standard er ikke helt rigtigt, vel? Heroppe, Man slader jo aldrig vel helt. Nej. Luftundervognen. Kæft, der er mange Esbjerg, der har luftundervogn. Det er fedt, det der. M4. Tillykke med den. Jo, tak. Den er flot. Hvor lang tid har du haft den? Cirka 2 år nu. Okay. Kører du i råden i den, eller hvad? Ja, den skal da have lidt at leve af en gang imellem. Den er rigtig flot. Flot i cabriolet. En af de flotteste cabrioleter, der findes. Hvor er jeg glad for, at jeg ser dig lige nu, mand. Hvorfor? Fordi det er en fucking fed bil, den her. Jeg tror kun, der kom lort i Esbjerg. Det her det er det fedeste, der er. Det er det fedeste, vi. Må vi lige høre den her 10'er der? Er det din egen, eller lånt? Det er min egen. Fuck, du er rig, mand. Det er fedt. Er I havnearbejdere? Nå, I Vejer Park? Nej, Hvad er I så? jeg arbejder på Esbjerg Gods. Altså det store gods. Det er rigtig lækkert, det der. Og med korset også, der kan jeg godt. Er du et kristen menneske? Ja. Er du det? Ja, lidt er man altid. Det er også håbets farve, det her. Det er det nemlig. Den er virkelig flot. Og det er solskin. Ja, det er flot. Du er en lykkelig mand. Det er fandme flot. Ej, for satan. Jeg snakker ikke med folk i Panamera. Jo, Nej, jeg kører, jeg snakker ikke med jer. Nej, der kommer 2 for helvede væk, mand. Jeg snakker ikke med folk i Panamera. Ja, nej. Boys, må jeg lige spørge, hvad er jeres forventning til i aften? Det eksploderer. Tror du det? Det skal eksplodere. Jeg håber på nogle ældre Ferrari'er. Ja, noget vintage, noget stil. Ja, I har ikke for damerne, eller hvad? Damer? Er der også sådan noget? Det er skide godt, det der. Hvor har I nakket den hen? Jamen,
Det er jo sådan, man har i Jylland. Det er jo sådan noget fedt grej, det her. Der er jo sprut i bilen, og alt muligt sindssygt. I Jylland. Er Jylland? Fedt, mand. Jeg synes, det er rigtig godt. I vinder noget lige om lidt, ikke? Det er fedt. Ja, tillykke med den. Det, den her bil symboliserer, det er det, der hedder omsorgssvigt. At forældrene ikke har givet ham nok opmærksomhed i sin barndom. Derfor er han nu blevet en voksen mand og skal ses af alle. Derfor har han fucking fået rappet sin bil grøn. Lad os se en gang. Han er 12 år gammel. Nej! Stop for helvede! Hvorfor er du så ung og har en så dyr bil? Jeg tror, det er dårlig opdragelse. Er det det der? Jeg tror, det er. En C43? Ja. Formatic Plus? Men hvorfor skal du ikke derind? Jamen, jeg fik at vide, at man kører på. Du kører bare derind. Jeg bestemmer. Ja, Ind, lige ud, derned til de andre der. Velkommen til. Er det din egen? Nej, ikke helt. Nå, okay. Hvor mange hestekræfter har den? Pas. Masser? Okay. Ikke noget vanvidsbilisme? Nej. Okay, det er godt. Du kan lige holde øje med ham der. Det kommer til at gå lidt ondt, det der. Kæft, hvor er det lækkert, det der. Hvad er vi oppe på i hestekræfter her? Jeg går ud fra, at det ikke er de der 110, den gamle 316 havde. 700. 700? Plus. Skal man gå væk, hvis man skal høre lyden, eller hvad? Må vi prøve at høre? Lad os trække væk for fanden. Den er helt standard, det er fuldstændig standard. Altså, nu kommer der noget mere lort her. Ej, er det ikke de der duller deroppe fra... Hvad fanden er det der? Er det en Nissan Almera? Sonic? Hvad hedder den der forreste? Er det ikke sådan en Nissan Almera? Masser af plads! Kæft, hvor er det lækkert, mand. Jeg er lige i tvivl omkring det. Er det en Nissan Almera, det her? Det er det. Fra hvornår? 2000. Har du selv malet den? Nej, det har jeg haft 82 børn til. Det er usmageligt, det der. Jeg bliver nødt til at spørge, hvad flot. Har du selv malet den her bil her? Jeg har været med til det i hvert fald. Wow. Du ved det. Det er fedt. En C4, ikke? Altså, Det er super fedt. Og må man gerne købe med sådan noget lys, hvis man ikke er vej at park, eller hvad? hvis man ikke spørger politiet, så må man gerne. Hello Kitty. Hello Titty. Hvad foregår der? Jamen, det er bare en kældermaskine. Det er en kilder. Ja, Er det fra en randgrav, det der? det er tæt på. Man på størrelse med en kronesnitter. Så den startede ud der. Altså, det er jo ikke engang fra en E30, det her. Det er fra en E36. Ja. Okay, så den er 328 eller 325? 325. 325. Stroke til 3,0. Sygt, mand. Har du selv lavet det? Nej. Hold kæft, det er toglys, mand. Det er meget fedt, det der. Hvad er det her for en? Hvad? Hvad er det for en scooter? En VGA. Er det en PGA? Er den tunet, eller hvad? Ej, den kører 50-60 stykker. Nå. Hvad sker der for den her toglygte her? Jeg kedede mig og havde for mange penge. Har du for mange penge? Hvad koster sådan en? Hvad er den oppe på sådan en der? 600. Seriøst? Prøv lige at se der. Yes, sir. Er det en 320'er, det her? Ej, hvor er det lækkert. Manuel gear. Meget har den kørt, den der? Den har kørt 229. Så fedt. Du kommer til at vinde meget i aften. Jeg håbede på, at der ville komme en rigtig Supra. Ja. Goddammit. Direkte fra Japan her. Manuel gear helt lort og sådan noget der. De er virkelig dyre, dem her nu. Det er de bløde, det er de bløde. Kan lyde den godt, eller hvad? Må vi lige høre? Det lyder meget standard. Det er skide godt. Hvad fanden sker der for den der spoiler der? Det er lidt synd måske, at han ikke kommer ind, fordi den er så grim. Ja, tak. Det er bare fucking lækkert, det der. Tak. Virkelig, det er. En polsk 100 hvad? 126. Ja, 126 der. Springer de ikke rimelig meget i luften, de her motorer her? Det er ikke det værste, mest stabile. Du kan jo selv tænke dig, italiensk bil bygget på licens i Polen. Det er i hvert fald, den er i hvert fald meget... Og flot farve. Er det en original farve? Det er en original farve. Du står i original lagt, og der kun kørt 68.000. Du ser i hvert fald velhævende ud, det må man sige. Det er fedt. Tak. Det er skide godt, det der. Det er bare lige vil sige, jeg skal ikke holde den store bjergprædiken i dag, men det vi er her for, det er selvfølgelig at hylde bilerne og alle de mennesker, som mangler lidt opmærksomhed i deres tilværelse, og derfor har store fælger, skørter og udstødninger. Og det er rigtig dejligt. Men det vi skal finde i dag, det er 5 kategorier, og de mennesker, der vinder, får meget spændende gaver af mig. Det er faktisk den dyreste bil, der er her indtil videre. 15.000 km på tælleren. Tracker du den? Ja. Gør du det? Du ligner også en, der godt kan køre bil, faktisk. Det er et kompliment.
Hvis man altså vender for eksempel den bil, der lyder bedst, eller den dyreste bil, så kan man selv vælge en t-shirt fra Gran Turismos' nye webshop. Det er det, der hedder Mersalg. Vi gør det ikke, fordi vi kan lide, at vi gør det for at tjene penge. Den første t-shirt, den hedder den her. Kan du lige folde den ud? Jeg har brugt rigtig lang tid på at lave korrektur og finde på. Den hedder, hvorfor er alle fra Ribe alkoholikere? Er du også fra Esbjerg? Nej, det er ikke. Jeg er fra Fyn. Fra Fyn? Fra Fyn. Hvor Glamsbjerg eller hvad? Nej, Middelfart. Middelfart, okay. Hvad fanden er det her? Det er en S40. Hvad har du gjort ved den? Skam sænket den. Bredbygget stålfælde. Lidt godt lys. Hister her. Det ligner fældende fra en Matthew Ferguson, det der. Hvad fanden er det for noget, det der med, at folk på Fyn skal have sådan noget lastbillys omkring deres biler? Kan I ikke stoppe det? Så kan man vende den her. Alle på Lolland er fattige. Har de været dyre, de der briller der? Nej, de er ikke så slemme. Hvad med bilen? Ja, den har været lidt dyr. Er den meget tunet eller hvad? Nej, den er ikke rigtig kun udseendsmæssig. Undervognen, må vi lige se? Så er der den her, og jeg har allerede givet ind til politibetjenten derovre. 0-80. Må jeg lige sige, at det her det er en af de bedste biler i verden? Ja, lige præcis. Det er sådan 18 år. Så du videoen, jeg lavede på den? Ja, det var en mega god video. Det er fuldstændig genialt, det er. Du kan ikke få noget bedre. Nej, den kører stærkt. Hyundai har aldrig nogensinde lavet noget, der er så godt. Ja, lige præcis. Den her, den må vi faktisk ikke rigtig vise på Sjælland, fordi folk bliver sure. Alle kvinder i Nordsjælland har en IQ på 6 og en affære. Må jeg lige komplimentere din bil? Hold kæft, hvor den lækker. Det er jo min yndlings Honda Civic, den her. Ja, jeg er også glad ved den. Helt vildt, mand. Hvor længe har du haft den? Jeg har haft den lige lidt over et år. Okay. Omkring 1,5 snart. Kører du rådent og sådan noget? Nej, jeg passer på den. Jeg vil jo gerne have den holder. Den er så fed. Bedste design nogensinde. Tak. Kæmpe fan. Så det, der sker nu, det er, nu går jeg rundt med min kameramand, og så finder jeg de her 5 kategorier. Jamen, hvad fanden? Har I fået lov til at komme ind her, eller hvad? Ja, det er lige fået lov. Okay, fair nok. I skal ikke regne med at vinde noget? Nej. I må gerne kigge. Det er virkelig en smuk bil. Hvad er årgangen? Det er en 67'er. 67. Der er også en anden, der er nede på parkeringspladsen af det der. Det er fedt. Virkelig synes jeg ikke, det der boblepisse er særlig interessant, må jeg sgu indrømme. Se der, det er fedt det der. Så er det en Toyota. Han burde vinde det hele. Du vinder den fedeste bil i aften. Kæmpe fan. Har selv en. Hvad fanden? Det er en banan, mand. Det er en Pontiac. En Pontiac? En amerikanerbil fra 1938. Altså, som er lavet sådan lidt hot rod-agtigt. Ja. Neil Armstrong. Det er flot. Det er fordi, at alle astronauterne fik faktisk sådan en her. Af Corvette, dengang at de fløj en tur til månen. Det er rigtigt? Det er en C300. Det er 2,0 med 245. Okay. Så den har en original AMG diffuser. Så der er lidt... Shit, mand! Okay. Så kan jeg forstå, at folk tror, det er en 63, er det det? Jeg forstår det godt. ja. Jeg var også til træf i Randers den anden dag. Jeg havde lige fået den folieret, og så havde den ikke C300 på. Nej. Så kom der folk hen og tænkte, det var en AMG, men de blev lidt skuffet. Er det også en 300, det der? Nej, det er en 52. Ej, for satan, mand. Og så med træk på. Nu giver jeg dig et godt råd, ikke? Af med det der træk til. Og det er ikke for at være plat, der er ingen damer i det der. Er der damer i det? Nej, det er der ikke. Men hvis jeg skulle være ærlig at sige, så prøvede jeg faktisk at få det af i dag. Men fordi den har siddet på i så lang tid, så den rustet sig fast. Nå, okay. Men jeg er sikker på, at Autocentralen gerne vil give en gratis afmontering, hvis du spørger dem pænt. Skal jeg sige det til dem? Jeg skal lige snakke med ham der. Må jeg lige spørge, er det en T-Roc, det her? Hvad fanden er det? T-Cross. Det er en T-Cross, det er den dyre. Men der er kommet meget fælge på og lidt sænket og sådan noget, eller hvad? Ja, det er det eneste. Det er det eneste? Ja. Der er ikke sådan noget 3.000 heste eller et eller andet? Nej. Nej, okay. Det er en skam. Nice. Tak. Lækkert. Det kan jeg godt lide. Det er min barndom, det her. Er det det? Ja, det er, jeg elsker den her bil her. Kæft, hvor er den lille. Hvad er det en Corolla fra hvad? 98? 97. 97, bare godt. Er den meget tunet eller hvad? Nej, det er standard. Bananmanifold, tror jeg. Det er bare lyden af Tostrup, og det er fedt. Jeg elsker det. Tror du bor i Sverige, mand? Hvad fanden sker der for jeres toglys? Jo mere, jo bedre. Er det rigtigt? Ja. Du er fandme ikke gammel nok til at køre bil, mand. Er det rigtig V10, det der? Ja. Er du sikker? Det er ikke noget, du har sat på? Nej. Er det din? Ja. Hvordan fanden har du råd til sådan en? Må jeg lige høre den? Det er jo faktisk en Lamborghini motor, det her. Det er sindssygt. Han er 8 år gammel. Okay, fortæl lige om det her svin her. Jamen, så meget kan jeg heller ikke fortælle om. Jeg har kun haft den siden december, men
Den er altså rigtig modificeret ud her. Ja, men den er boret op til 3,2 liter, og så er der noget skarpere knaster, noget bananmand i forhold, noget anden indsugning og noget HKS catback. Den lyder som om, der er lyd på den og rød på den, men må lige høre igen her. Vi kan lige prøve. Ja, bare en lille smule. Har vi ikke mødt den anden før? Jo, måske. Jeg kan godt huske, der var et eller andet, der ødelagde min tale. Det er fedt. Det der, det er rigtig lækkert. Jo tak. Du ser faktisk næsten endnu vildere ud end bilen. Er det 10'eren, det der? Okay, fedt nok. Jamen det kan godt lide. Hvorfor har du valgt sådan en her? Springer det ikke rimelig meget i luften? Fordi den er stor. Er det rigtigt? Ja. Er der andet, der er stort også, eller hvad? Kæft, en gangster, mand. Prøv lige at se det. Hey! Den skal 100% ind, den der. Den skal bare derind der. Det er rigtig, rigtig Taliban-slæde, mand. Ind med jer. Ja, det er fuldskide godt, det der. Hej boys. Hey, stop for satan. Hvorfor fanden er folk så unge herovre i Esbjerg Asseri? Hvorfor har du råd til sådan en bil her? Det har jeg heller ikke. Har du lånt den? Ja, den har lånt i en dag. Ved personen godt, du har taget den? Ja. Okay. Hello, buddy. Nice. Er den rigtig, den her? Nej. Er det rigtigt? Ja. Jeg kunne lugte det. Jeg kunne lugte det langt væk fra. Må jeg lige høre lyden? Må jeg lige høre M4-lyden? Det er helt klart skiltetuning, det der. Det er en OPC'er. Er det en OPC? Ja. Fedt, mand. En Vectra OPC'er? Yes. Hvor er du lækker. Ja. Må jeg lige spørge om, kan du godt lide velursæder? Ja, jeg elsker det. Manuel pind? Ja. Fuck, det er sjældent, mand. Ja. Det er fedt, det der. Det der, det er fucking konge, det der. Må jeg lige sige, at det er den fedeste bil i verden. Prøv at se det her, 2 ruder det hele. Ja. Termoruder. Det er dyrt, det der. Det er rigtig dyrt. Hvad er den dyrt? 153. Det er jo ikke en skid. Hvad er det, en 47? 57. Hold kæft, en mand. Betroller. Du har den store stilling. Ja, det har. Hvad er vi på? Er vi en 94, 95? Hvad er det? Nej, 89. Er det en 89'er? Ja. Men jeg kan ikke en skid. Det er kun det gode jo. Kæft, men jeg tror, de er rigtig gode i sne, de her dæk her. De er vanvittigt gode i sne. Fed bil, mand. Ja, tak. Der er altså ikke så store muligheder for, at du vinder noget i aften. Nej, det er der. Det ved du godt. Det er kun på mit udseende. Er du glad for den her ispace her? Nej, overhovedet ikke. Det er min kones. Nå, okay. Hvad har du selv så? En Porsche. Hvad har du det? Hvad for en? Taycan? Ja. Ej, mand. Ja, vidst. Hey, må jeg lige spørge noget? Har du købt den på eBay, den der spoiler der? I Temu. I Temu? Hvad kostede den? 14 kroner. 14 kroner? Ja. Den er flot. Jeg tror, den giver gøre noget. Ja. Prøv at se det. Hvor sindssygt det er. Det er meget sjovt. Må jeg lige sige, at folk er meget unge her i Esbjerg og har dyre biler? Ja. Hvorfor har du sådan en dyr Jeg kommer ikke fra Esbjerg, så... for helvede. Men må jeg lige høre den? Altså, jeg vil sige, vi har ikke hørt den RS3 endnu. Kan vi høre RS3-motoren? Bedste motorlyd i verden. Perfekt. Tillykke med det, mand. Det er skide godt, det der. Må jeg lige spørge pigen om noget? En 987? Hvorfor har du valgt sådan en her? Det er os. Ej, skulle jeg ikke have sagt, mand. Øj! Er det her din egen bil eller din fars bil? Nej, det er min. Nå, for helvede. Er du hendes far? Fucking sprødt, mand. Tak. Helt sindssygt. Hvem har du lånt den af? Jeg vil gerne sige min oldemor, men hun er sgu død. Kan jeg lige få 5 minutter, så kan jeg finde på en dårlig undskyldning til, hvorfor det ikke er min? Okay, det gør det. Jeg kommer ned og snakker med dig. Jeg har lige brug for en ny frontskærm. Prøv at se det der. Dude. Det er fint nok. Dude, what's up with the glasses, man? Hvad sker der med brillerne? Ikke så meget. Det er jo sol og sommer. Kører sådan en hvid GTI med hurtigbriller på? Nej, det er nogen nær. Nå, er det det? Ja. Okay, fanden, må jeg lige høre? Okay. Ja, men det er fint. Det passer meget godt til hele looket der. Det er også meget jysk, det her. Ja. Sådan lidt 1992. Ja. Den dufter fandme også af folkevogn på 91. Det er lækkert. Flot bil. Tak for det. Jeg havde håbet på, at det kom i aften, det her. Men skal den lyde sådan der? Det tror jeg da. Tror du det? Det er også en Lancia, ikke? Jo, det er så. Eddermame fed. Ja. Hvad er det? For jeg ved, de kommer mange forskellige variationer. Hvad er det for en, det her? Det er en Delta Evo 2 fra 94. Det er en af de sidste, der er blevet bygget af. Det lyder virkelig dyrt. Ja, det er også dyrt. Det der kunne jeg se på en rigtig lang afstand, det der. TVR. Fuck, hvor er det lækkert, det her. Det er sjældent syn, ja. Hvad er det, er det, der hedder en Toscan? Nej, det er Chimera. Chimera'en der. Så fedt. Altså, hvor længe har du haft den her? I lige lidt over 2 år. Det er meget fancy, det her. Hvad sker der, ved den her motor springer i luften? Hvad gør du så? Det ved jeg ikke. Vi interviewer lige en pige. Nej, det gør vi ikke.
Du ser for aggressiv ud. Hvad, er der noget vildt med den? Nej, egentlig ikke. Altså, det er jo på, hvem der spørger. Jamen, hvad, ja, det er ikke Midt- og Vestjyllands politi, der spørger. Nå, så... Jo, men den har en stage 1 og en downpipe. Lyder den godt, eller hvad? Ja. Godt. Det er godt. Har du klaret det godt her i livet? Ja, det har jeg. Lidt for kedeligt, men okay. Hey. Rolig, prøv lige at stoppe, mand. Hey, drenge, stop for fanden. Er det her en rigtig abart, eller hvad? Ja, det fandme med det på dem der, mand. Må jeg se? Ej, prøv at se, Lasse. Det har kostet 25 kroner, det der. Kæft, den lugter af Wunderbaum, den her bil her, mand. Er du sindssygt? 2003. Må jeg lige høre den? Der er ikke noget bil over den. De skal lige have en sadel, dem her. De skal lige ind. Det er en meget sjælden bil, det her. Jeg vil lige sige, dem der kører i de der røde biler der, de der scootere der, det er folk, der har mistet deres kørekort. Der må man gerne køre. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Har du mistet dit kørekort? Nej, Hvorfor fanden må du så køre den her? for jeg er 16. Må jeg smage noget slik? Ja, Må jeg gerne få en lille smule? Ja. Der er faktisk 300 piger derinde. 300. Ja. 200 af dem er singler. Okay. Det er rigtigt. Hvor har du fået de statistikker fra? Må jeg lige spørge om noget? Ja. Kæft, det ser eksklusivt ud, det der. Ja. Hvor har du lånt den henne? Det er jeg købt den. Det er din egen? Ja. Alle de fattige er jo parkeret herovre her, men du skal direkte ind. du finder bare en plads ved sådan af de dyre biler der. Perfekt. Hvad fanden er der sket med din hjul? Det er rotiform mavedæsk. Jeg tror, du har ramt noget. Hvad er det? Det er rotiform mavedæsk. Hvad gør det? Ikke en skid. Aerodynamik og penge sparet. Og hvad er det der? Hvad er det? En lille Corvette. Fed hat. Hvad regner du med, der sker i aften? Gratis pølser. Hvem har klaret sig bedst i livet? Dig eller ham bagved dig, hvis du skal vælge? Det er mig. Jeg spurgte ham lige, hvem der har klaret sig bedst i livet, dig eller ham. Ved du, hvad han svarede? Hvad så? Ham selv. Ham selv? Ja. Jeg er også kun 28. Jamen det er det, jeg synes det er godt. Jeg synes, tillykke med den er flot. Altså, ikke kør galt. Nå, det er fordi en crowdkiller. Ja. Det er jo egentlig lidt skam, du kører, for du har jo faktisk vundet en pris i aften. Nå. Allerede. Okay. Jeg ved godt, at folk er lidt for fattige her, men altså, det er jo, du har vundet den dyreste bil i aften. Nej, det må gå til næste dyr så. Der er ikke andre dyre. Jo da. Det er rigtig lækkert. Du har det til gode. Jeg kan godt forstå, at du ikke gider være en del af pøblen. Fucking nice bil. Det er derfor. Velkommen til. Hvor er det lækkert. Tak. Er det en, hvor meget er skiltetuning, hvor meget er rigtigt? Det er rigtigt. Er det ikke også? Jo. Er vi over 100.000 euro, sådan en her? Den sidste, der var til salg, var til 148.000 euro. Sådan. Tak. Velkommen til Michaels Automobiler. Du har den nye 992'er. Er det en Carrera S? Må vi høre lyden? Det er ikke ungt nok. Det lyder fedt, men det er ikke ungt nok. Ja, det er helt helt ungt. Okay. Den er rappet, så kan han trække det fra i skat og sådan noget. Det er derfor. Hvem har det lokum der? Ja, det er godt. Du vender nok den dyreste, men sgu ikke den, der lyder bedst. Yes, sir. Hvem var der kørte den der Abarth der, den der klamme Fiat der? Var det jer? Hvad siger du, hva'? Var det jer? Klamme Hvor er den henne? Den er helt oppe i hjørnet. I bliver altså nødt til at I har altså vundet en kategori her. Som hvad? Kan jeg få alle menneskers opmærksomhed? Det er en stor dag for dig. Ja. Meget stor dag. Og Ulrik, kan vi måske få dig til at komme med præmierne her til den her heldige mand her? Du har vundet 4 øl, en hat og en t-shirt og en klargøring af din Fiat, som ikke er en Abarth, men du har købt fake badging på det. Fordi du har lige vundet Danmarks klammeste bil. Er du glad for den? Er det fedt, eller hvad? Hvem er der? Ja, det er en komplet klargøring af din bil. Alt fra ind- og udvendigt. Og det er fra Jysk Bilvaskepleje. Til en værdi af hvad? 3500. Hold kæft, man. Det er næsten dobbelt meget som bilen. Fedt! Nu skal vi have den næste kategori. Det er en Starlet. Og kan vi ikke lige få Starlet den herover? Kan vi ikke lige få bilen herover? Du var lige ved at græde lige før, fordi jeg gav dig den her kategori. Du er ret passioneret menneske, jeg kan høre. Du græder også lidt nu, kan jeg høre. Det er lige før. Ja, hvad er det her? Hvorfor har du vundet?
Ja, det må jeg spørge dig om. Ja, det er meget muligt, men det forklarer jeg lige om lidt. Ja, jamen det er en Toyota Starlet KP60 fra 84 af. Med baghjulstræk den sidste årgang. Baghjulstræk. Baghjulstræk. Det er virkelig specielt at holde sådan en kørende her, men det har du gjort. Det har jeg, ja. Det har også krævet noget. Da jeg købte den, der havde en kæmpe frontskade. Ja. Og ja, det kan vi ikke rigtig se mere. Okay. Bør nyde sådan en Hippel. Få en hat. Så en fin t-shirt. Alle på Lolland er fattige. Ja, sådan. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Tarum. Det er fandme det samme, du. Så starter vi her. Gavekort på 500 kroner til klargøring af en Starlet, som der ikke har brug for det. Okay? Tak. Du må gerne parkere din bil igen. Hvor er ham der, den kriminelle med den lille BMW? Okay. Hæng lige på et sekund, jeg skal lige finde ham. Det er improviseret det her. Mr. Joker. Jeg vil jo sige, at bare udefra at se på bilen, at du måske var lidt adfærdsvanskelig. Ja, det er det også lidt. Ja, men hvad er det her for noget? Det er en Daewoo-maskine. Er det ikke det? Jo. Ja. Fortæl lige, hvad det er for noget, det her. Jamen, det er en bil, der har kørt meget i striben med Esbjerg. Det er snart... Ja, dengang jeg brugte blæ i hvert fald. Det er en E30, oprindeligt fra, hvad er den, en 86, sagde du? Det er en 85. En 85, så det er de første. Må vi gerne sige det der med etanolindsprøjtning også? Fedt nok. Det var heldigt, hva'? Og så er det meget sygt, det her. Det, du er i kategorien for at vinde i aften, det er ikke den dyreste bil i verden, selvom det nok kunne være der. Det er heller ikke den flotte, selvom den er virkelig flot. Det er faktisk, fordi det er en bil, der lyder utrolig godt. Dejligt at se nogle mennesker, som brænder for noget. Elsker det. Du har fået en præmie nu for bilen, der lyder bedst. Ulrik har din gave. Du er nødt til at slukke bilen, for ellers så kan vi ikke høre noget. Nu bliver det pissespændende. For Ulrik og jeg, vi har forresten, det er Ulrik, han ved faktisk mest omkring det der med de dyre biler, for det er det, han laver. Jeg er bare en idiot, ikke også? Ulrik, der er to... Nu siger det. Der er 2 biler i aften, vi har snakket om, som er de dyreste. Den ene er BMW 2002 Alpina. Korrekt. Og den anden... Det er Lancia, det er integralen, der holder lige herovre. Ja, en EV2. Ham der med Alpina 2002, jeg tror, han er meget generet over at snakke sine penge. Han vil gerne gemme sig lidt, dengang jeg spurgte ham om det. Jeg ved ikke, hvor fanden han er henne. Hvorfor vil du ikke snakke om dine penge? Vi starter lige med den, jeg umiddelbart kan vurdere er ikke mest interessant, men bare orange. Okay. Vi starter med dig. Undskyld, jeg er meget direkte. Men det her det er en Alpina 2002. Det er ikke turboen, derfor lidt billigere. Det her det er også noget gammel lort. Lidt nyere. Delta Integrale Evo 2. En af de sidste årgange her. Hvem har den dyreste bil i aften? Fordi det er de 2 dyreste biler. De der 911 og sådan noget der, de koster 80.000 euro. Koster ikke skid. Hvad er det her? Det er jo leaset altså. Det er jo leaset. Prøv at høre, jeg synes absolut, det der er den absolut fedeste, fordi den er så original. Der er intet lavet på den. Jeg synes faktisk, at det her er den fedeste. Ja, det er fordi, du er BMW, mand. Ja, okay. Men hvad er så den dyreste? Jeg er italiener, mand. Den der. Du tror, den er dyrere end den der? Yes. Det er også fordi, den måske er renoveret af en forkert mand, og den her er urenoveret af ingen. Det skal jeg ikke kunne sige, men den der er original, og det vil sige, at den stiger og stiger og stiger. Okay, det tror jeg også, den her gør. Det gør BMW. Okay, de vinder begge 2. Det er pissefedt det hele. Du får en øl. Husk at drikke det alene. Tak. En hat. Og en t-shirt. En t-shirt, hvor der står... Hvad står der? Alle kvinder i Nordsjælland har en IQ på 6 og en affære. Hvor bor du henne? I Esbjerg. I Esbjerg, det skulle heldigt for dig. Hvis der er nogle børn eller nogle voksne, som godt kunne tænke sig at få en hat af Ulrik. Ulrik har sagt, at man kan gratis hatte væk, undskyld. Så går man derover. Vi har ikke så mange, vi har kun 600. Men hvis man synes, at Esbjerg er fedt, så kan man gå ind på Gran Turismos webshop og købe Esbjerg er sygt. Og så er der et lille fedt ned under der. Det er granturismowebshop.dk, og så kan man også købe Jylland er som et åbent benbrud, bare mere smertefuldt. Man kan selv vælge. Ellers er der fri lejr, pølser og alt andet lort der. Tak fordi I kom, og arrangementet er ikke færdigt. Alle selfies koster 30 kroner.